Hej og velkommen til en DIY til mit værelse. I dag så skal jeg til at lave sådan en pynt til mit grimme vindue her. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg har 2 lys, og så har jeg 44 lys her bag. Her. Så vi skal bruge, og her i gør vi har sten. Så ja. Jeg tænker på at ligesom sådan der, så lidt skrå. Og der nej. Lidt skrå, og så måske sådan nogle herude. Ja, samle op. Okay. Så jeg samler op. Der rykker min sag. Så, nu tror jeg har den. Så, og så tror jeg lige, at man drysser lidt ud over det hele. Det er ikke bare lige klumper. Ej, jeg tror lige, at jeg væk dem. De har været i mudder og alt muligt. For helvede. Ja. Og så tror jeg sætter nogle fyrfarvelys. Ej, jeg vasker dem ikke. Bare lige ud over det hele her. Og man kan også tegne på fadet. Sådan. Ja, der kan stå for.